sådan, så de ikke smelter. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi skal smadre nogle ting med den her. Men inden vi lige gør det, så hvis I ikke har set videoen, hvor jeg laver den, så kan I lige hoppe derover og se den. Der smadrer også nogle ting, det er ret grineren. Men yes, vi skal i hvert fald smadre nogle ting. Vi har en stol, vi har kult, vi har noget mælk, slik og noget is, vi skal have smadret. Så nej, der ramte jeg ikke. Lad os komme i gang. Men tænk om stolen, den venter vi sådan lige lidt med. Yes, vi skal starte med det her mælk her. Det er gerne for, at der bare ja, blik. Er I klar? Der er ikke mere mælk. Vi laver sådan en sidekabuk. Lol. Katnuk. Det virker rimelig godt, synes jeg. Sådan lidt. Okay, næste ting, det er sådan kult her. Som altid, så skal den selvfølgelig rustes inden. Er I klar? Yes. Den flækker bare. Sidst. Videre til næste ting. Okay, næste ting, det er simpelthen is. Og ja, jeg tænker, hvis I rigtig godt kan lide den slags videoer, og gerne vil se mere af mig, der smadrer ting med den her pickaxe fra Fortnite, så giv lige videoen en like, fordi et like hedder det. Fordi at så ved jeg, sådan, I kan lide det, og I gerne vil se mere af det. Og så lige skriv ned i kommentarfeltet, hvad jeg kunne smadre. Fordi så kan det være, at det er din ting, som bliver smadret. Men yes, vi er videre med videoen, okay? Okay, jeg henter lige hurtigt noget. Sådan der, det var det her, jeg skulle hente. Okay, er I klar? Clean over. Lad os prøve igen. Er det ikke pisse smart? Næsten ting, og det er sådan noget lakridsslik her. Jeg skal bare lige halshugge den sådan her. What the fuck? Wow, den splindrer. Det er virkelig mærkeligt, det der. Det er faktisk direkte interessant. Fordi at, prøv at se her. Man har det her, ikke? Og det virker sådan virkelig karamellagtigt. Det ligner ikke noget, der sådan vil splindre. Men så prøv at se, hvad der sker, hvis jeg sådan hakker det over. Det kommer i sådan nogle små stykker. Se, det er sådan nogle små splintre her, og det splintre der, og der, og der. Det er altså virkelig kogeren. Okay, videre til næste ting, og det er selvfølgelig det, som I alle sammen har ventet på. Denne kære stol. Yes, lad os bare flække den, okay? Det var bare overhovedet ikke meningen. Ej, jeg tror heller jeg må lave en storytime med, hvordan jeg... Det var dengang, jeg faldt ned for en stol. Hej så sammen og... Lortestol! Den har den altså ikke helt for godt, den her stol. Det kan man godt stolsigt konstatere. Jeg skal lige hurtigt sige, at det her det skal ikke gøre derhjemme, okay? Prøv lige at gætte, hvad det her er.
det er aluminium, og den har lige hakket gennem det. Easy. Okay, jeg vil gerne sige tak, fordi I gad at se den her video. Hvis I kunne lide den, så må jeg meget gerne give det et like eller subscribe til min kanal. Og husk at like videoen, hvis I vil have mere af de her videoer, hvor jeg smadrer ting. Og lige skriv noget i kommentaret, hvad jeg kunne smadre. Men yes, så må I have det dejligt. Moin!